Jeg kan godt se, hvordan det ser godt ud før, og så hvordan det ser godt ud efter. Det er fantastisk sagt, faktisk. Skal der være meget kort til den omakken, eller bare lidt? Ja, lidt kort. Prøv at se om... Saksa? Ja, præcis! Det hedder værnsaks. Det er fantastisk, faktisk. Den er dobbelt. Ja, det er det.